Nu er det shortsæson, eller nu skal det blive lidt varmere i vejret, ikke? Men når du render rundt hjemme på gården, ikke, på studeriet, ja, er du så typen, der gør løse shorts? Det er der aldrig nogen, der har set. Nej, så det kan man ikke påstå, du er typen, der gør. Jeg vil sige, hvis du sidder derude, kan jeg se her, og har fået tuberkulose, ligesom jeg, nej, er typen, der bærer løse shorts, så tænk lige over, hvordan de falder, når du sætter dig ned ved et bord. Muligvis også på en båd, hvis du er ude at sejle. Det ryger ud. Ja, det gør jeg. Det skal være super. Jeg tror bare, at jeg starter med min egen her, ikke? Mm. Ja, der skulle være hurtigt at kigge. Der skal... Det er jo fra programmet, der hedder Penis mod fjerne kyst. Nej, det hedder det Kurs mod fjerne kyster. Vi kan da lige se klippet igen. Det er jo en penis med nej. Det er så små. Der skal man bare lige tænke over, hvordan der er, man sidder. Den kære Emil, som jo er Mikkel Beres, en af hans gæve sønner, der har sejlet jorden halvt rundt, ikke? Ja, jeg tror, det var en ældre mand, fordi jeg synes, nogle gange, man ser ældre mænd i badebukser, eller med det, ja, de har ikke tænkt over, at deres lår er blevet tynde, og bukserne er ikke fuldt med. Og nogle gange i områder, hvor man spiser og sådan noget, det er virkelig ikke. Ja, der er børn til stede og alt muligt. Jeg kan sige, hvis vi lige kan se Emil igen, jeg kan sige, Emil, ja, han er jo et af Danmarks flotteste stykker mandfolk. Ham og så hans bror har jo altså sejlet hele verden rundt, og nu er de anduvet Danmark igen. De ikke ved, det er, at de to år, de har været væk, der er de blevet de største kvindebedårer, der overhovedet findes i Danmark. Og jeg tror, at det billede, selvom det dog er en penis med negl, så kan jeg godt sige, at det er så tæt på at være sandt, de damer derude. Der er en ny flot fyr i byen. Vi hopper hurtigt videre.